Aarhus Rundt. Folketinget er gået på sommerferie, men valgkampen kører stadig både nationalt og lokalt. Det gælder også i Aarhus, hvor en række kandidater fra forskellige partier har gang i forberedelser og kampagneaktiviteter. I Valby mødte vi Jens Joel, der er valgt som ny socialdemokratisk Aarhus-kandidat efter Svend Auken. Jens Joel var ude og stemme dørklokker i det flotte sommervejr, og vi stoppede ham for at høre, hvorfor han går fra hus til hus. Ja, i dag er Valby for at hilse på aarhusianerne. Vi snakker selvfølgelig politik om, hvordan man kan skabe en bedre folkeskole eller beskytte miljøet. Men vi snakker også om meget andet. Der er folk, der spørger mig, hvor jeg kommer fra, hvor jeg bor henne, og hvad jeg har lavet tidligere. Og sådan noget der. Og det sker der også, at jeg render ind i folk, som jeg enten har læst med, eller som kender min far fra sprogcenteret her i Aarhus. Så det er store og små spørgsmål. Og selvom Aarhus er en stor by, så er der heller ikke flere end som så. Så jeg er rigtig glad for at gå dør til dør, fordi jeg mener, det er centralt, at vi får en dialog med den lokale folketingskandidat. Jeg vil rigtig gerne ud og møde aarhusianerne lokalt. Indtil videre har jeg faktisk besøgt flere tusind aarhusianere, og jeg bliver ved helt frem til valgdagen. Jeg kan ikke vente på, at Lars Løkke han udskriver folketingsvalget, og derfor er jeg allerede startet nu. Jeg vil faktisk sige, at jeg bliver rigtig godt modtaget, når jeg kommer rundt. Folk synes, det er rart lige at få sat ansigt på, og det behøver jo ikke at blive nogen lang snak. Nogle gange så er det bare et hurtigt goddag at få sagt hej til hinanden, og så får jeg en mail eller et brev efterfølgende af nogle af dem, jeg har besøgt, hvor de beder mig om at tage en politisk sag op, eller bare skrive et par opmunderende ord, og begge dele er jeg rigtig, rigtig glad for. Goddag her. Goddag. Jeg hedder Jens Joel, jeg er ny kandidat her i kredsen. Ja. Opstillet efter Svend Auken, og jeg ville høre dig, om jeg måtte give dig sådan en, hvor der står lidt om, hvad jeg vil arbejde for. Jamen, det vil jeg godt da. Ja, men det var sådan set det hele. Jeg kan jo godt snakke politik længe, men ja. Du må også godt være fri, hvis du har bedre ting at tage dig til. Nej. Nå. Ja. Har du boet længe her i Vejleby? Ja, det har jeg. Jeg har boet nede på Grindevej, det har boet i mine forældre. Okay. Så. Så du er sådan set vokset op her omkring? Ja, ja. Ja. Okay. Ja. Ja, jeg er født i kanten der. Okay. Ja, ja, så kender du alt til lokalpolitikken. Du må jo sige til, hvis der er noget, du synes, jeg skal tage fat i. Ja, så kan du altid slå på tråden eller skrive eller et eller andet. Ja. Alle aarhusianerne kendte jo Svend Auken. Som ny lokal kandidat her i kredsen er det afgørende for mig at komme ud og møde folk personligt. Men man skal heller ikke tage fejl. Jeg lærer også meget af at være rundt. Fordi at, man kan jo ikke sidde hjemme bag computeren og følge med i, hvad der rører sig. Så jeg er rigtig, rigtig glad for både de idéer og de informationer, jeg får, når jeg møder folk på gaden. Svend Auken, han boede nede på skolevognsalæet i et rækkehus. Og så kom han ind i byrådet. Ja, han blev valgt. Det er mange år siden, han blev valgt første gang. Ja. Det er jo faktisk. Og så flyttede han ind til byen. Men det er, han har boet mange steder i Aarhus faktisk efterhånden. Jeg snakkede også lige med nogen, da jeg var i Rigskov i lørdags. Som også sagde, at han havde boet ned bagved sammen med Bettina dengang. Så det er klart, han har også været lokal. En far en fugl. Ja, det er rigtigt. Men jeg ved, at han også gik rundt for mange år siden, da han skulle vælges første gang og hilse på folk fra dør til dør. Ja, men det har han gjort hele tiden. Men det synes jeg også, det er vel. Hvad synes du egentlig om den måde? Jamen, det er da godt nok. Det er meget fint lige at få sat ansigt på. Altså, jeg kan i hvert fald sige, at jeg lærer meget af det, ja. Når jeg lige kommer rundt, og folk de siger, at du skal altså lige være opmærksom på, at det var ikke blevet sådan heroppe, hvis ikke vi havde gjort sådan noget. Nej. Det kan man godt bruge. Ja, ja, det kan man godt. Cool. Men du skal have tak for din tid. Ja. Og så vil jeg ønske dig fortsat. Jeg håber, det går godt. Jamen, tak skal du have. Tak skal du have. Det håber jeg også. Ja. Så vil jeg ønske dig god sommer, og som sagt, så skal du endelig bare sige til, hvis der er noget, jeg kan. Der er også nogen her ovenpå. Der er også nogen ovenpå. Jamen, så vil jeg da lige gå op og hilse på dem. Ja, så jeg ved ikke, om Marianne, hun er hjemme. Nej, men jeg prøver. Jeg er hele vejen rundt. Ja, for det er under lejligheden, det er ovenpå. Ja. Jamen, vi tager trapperne, og så vil jeg leve ovenpå. Ja. Jamen, det var hyggeligt at hilse på dig. Ja. Tak for det. God dag. Tak for det. Hej, hej. Hej. Jeg bor jo selv på Trøjborg. Og man, det er altså heller ikke noget problem lige at springe på cyklen og køre ned i Midtbyen, eller som i dag til Vejleby for at hilse på aarhusianerne. Det gør jeg gerne, og det får jeg, som jeg allerede har nævnt, også noget ud af. Jens Joel har allerede besøgt et par tusind aarhusianere, men der er stadig meget langt igen. Han har nemlig en målsætning om at skulle besøge mindst 10.000 døre fra Midtbyen til Skødstrup inden næste folketingsvalg, der kommer senest til november næste år.